Hej alle sammen. Velkommen til den her video. Vi skal lave en hvem kender mig bedst? Bedste veninde mod bedste ven. Hver person har en ting de skal sige, en lyd. Lukas' lyd er at finde på en anden lyd. Ja, det er Lukas' lyd, og Amalies lyd er. Men jeg har glemt at sige, hvad det hedder. Det er Lukas, det er Amalie. Godt så. Amalies lyd er det. Beep. Du er lame. Ej, Amalie. Kan du ikke være lidt mere kreativ? Miau. Oh my god. Så har vi det første spørgsmål. Hvornår har jeg fødselsdag? Miau. 28. februar. Det er korrekt. Hvad er mit yndlingsslik? Miau. Og Amalie? Sur slik. Sur slik? Er det ikke sådan noget, jeg kan bruge eller sådan noget? Vindgummi. Okay, Amalie havde faktisk ret. Så det vil sige 2-0 til Amalie. Ja, yeah, shit. Hvad var mit yndlingsshow i fjernsyn, da jeg var lille? Miau. Amalie. Ben 10. 3-0 til Amalie. Så skal vi. Oh, shit. Hvor høj er jeg? Lukas. 1,65. Det er korrekt. Sådan. Hvad er min yndlingsting at gøre, når jeg sidder på toilettet? Lukas. Snap. Det er korrekt. Sådan. Comeback. Der står nu 3-2 til Amalie. Hvordan fik jeg det her ar her, jeg har på min albue, som man ikke kan se? Du faldt på cyklen. Hvor fanden vidste du det fra? Det har du fortalt mig tidligere. Pisse, hej. Ja. 3-3. Åh, kom back. Spørgsmål 7. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. jeg skal lave det her inden videoen. Er jeg god til matematik? Nej. Pis. Det er du virkelig ikke. Nej, rigtigt. Så fører jeg vil spørge mig lige, hva'? Spørgsmål 8. Er jeg bange for at flyve i fly? Ja. Det var Lukas. Yes. Det var vist mig først. Jeg har svaret, nej, det er jeg ikke. Spørgsmål 9. Bagud 5-3, hva'? Hold nu kæft. Mens vi lige tænker lidt over, hvad jeg skal sige, så kan vi lige fortælle lidt om dit liv, Amalie. Om mit liv? Ja, fortæl. Ja, fortæl. Det er sgu ikke så spændende. Hvad hedder du? Hvad laver du? Jamen, jeg laver ikke rigtig noget. Sig et eller andet. Jeg kan ikke koncentrere mig, når I sidder og ikke siger noget. Nej, skal vi ikke fortælle pine de ting om Max? Jo. Jo, det skal vi. Jeg har ikke nogen. Det er jeg heller ikke kun. Jeg ved ikke, hvad jeg skal finde på. Au, hvad laver du? Okay, nu kommer der en ekstremosvær ind. Kærlige pomfritter. Ja. Ja, det var altså mig. Jeg tror, det var Lukas. Ja, det tror jeg også. Ej, for helvede. Det kan du godt. Vi bruger grillen med meget tit. Jeg tror ikke, det ved, hvad grillen er. Grillen, det er sådan et sted, hvor man kan komme ind, og så kan man lige købe noget pomfritter og sådan noget, og så det gør vi sådan næsten hver dag. Ja. For at det skal blive lidt sjovere, men hvem vandt lige? Det gør jeg. Jeg har ført 6-3. For at det skal blive lidt sjovere. Nej. Amalie, til det stille. Jeg har ikke fandt mig forklare, vel? For at det bliver lidt sjovere, så taberen skal simpelthen æde en. Nej, så skal jeg hente den lige. Sådan en her. Chili. Hov, desværre Amalie, kan vi finde den største? Må jeg få noget mælk til? Nej. Jo, seriøst, det kan jeg godt lide dig. Ved du hvad Amalie, fordi jeg er en god vinder, så tager jeg en med dig. Og der er ingen mælk til. Ej for helvede, må jeg ikke knække noget af den ikke? Nej du må ikke. Jeg kan jo ikke spise helt den her. Det er lige en mundfuld. Nej, det gør jeg faktisk. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Tog du hovedet en bid Amalie? Mhm. Smager den godt? Det smager bare peber. Gør den. Er det bare peber eller hvad? Jeg håber ikke det er peber. Er det ikke det her, det skulle da bare peber? Nej, det er chili. Men det er ikke stærkt. Er det ikke? Nej, det er ikke stærkt. Oh. Jo, det er sgu da. Mit, det var ikke stærkt. Det er længere nede. Det er sgu da stærkt. Nå, jeg fik nok ikke nogen kærester med. Åh, vi får se den. Den er sgu da stærk, Amalie. Åh. Puha, ja. Åh, shit. My name is Max, and this is Jackass. Jeg er ikke for den pussis. Jeg holder på at se en fyr, jeg skal have noget mælk. Maja, jeg har ikke også godt fundet. Jeg kan ikke lide mælk. Max, du skal ikke drikke det hele. Hvorfor spiser jeg den? Hvad skete der lige? Jeg sagde ikke, hvad det er. Er du okay, bror mand? Du ryster.
Du har ikke noget mælk. Du har ikke mælk. Om for helvede, det er jo det eneste, der hjælper. Nej, Emilie, stop det. Nej, prøv ikke. Jeg tror lige, vi bliver til at afslutte videoen. Fordi min brormand her, han har det ikke særlig godt. Han kan ikke lide mælk, så det er træls. Jeg vil også have noget mælk. Så stop med Emilie. Du er så grådig. Emilie, du får lov til at afslutte videoen. Nej, jeg skal... Så giver jeg... tak fordi I så den her video. Husk at abonnere til Max, ja. Og så må I have en god dag. Og så skal I også kommentere. Husk at trykke på like-knappen, hvis I vil se flere videoer, hvor jeg har min... Hvor jeg har mine venner med. Indtil min næste video, så må I have det super godt. Vi ses. Oh shit, mand. Hvad så, Lukas? Er du okay? Mm. Lukas! Smil og vink til kameraet. Lukas!